Ej. Det kunne være så sjovt at drikke hende under. Jeg kan sikkert ikke holde til noget. Jo. Jeg skriver lige til hende. Ja. Jeg skriver en truf med alkohol. Ja. Ja. Skal vi bare lave alle mulige blodleje og så bare køre for at bruge på køben? Pia, hvad er planen? Jamen, altså... Hun kommer nu, Pia. Pia, nu skal vi altså i gang. Klokken 22:30, bravne, fang mig i venstre vognbane, vi travle. Kommer brasende, støjende, alarmende, varme, det er præcis sådan, vi har det. Siger til en sød karamel, kom bare du, hun er X-faktor som Eva Harlow. Den er blevet lidt i et, man er varm nu, babu, kom ind og start den brand nu, ja. Ikke tænk, bestiller bare, 50-40 glas til jeg fik for mange. Timer forsvinder bare, og hvor kom alle de her kvinder fra? Ankom på en wave som en surfer, kan ikke stå lige når jeg prøver. Sød karamel, men jeg svøver. Gode drinks, god dag, god tid og god penge, så vi er helt okay. Har ikke tid til at tænke på i morgen, jeg vågen skal ikke sove, no way. Lad os hoppe i en vogn, har en stor stak cash og min mobile pay. Too much to ask. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. We'll stick our hands in the air and shake our asses like we don't care.